Hej, i dag skal vi vise min jetlighter. Jeg har lige fået den, den er helt ny. Og her og det her det er en stor flamme. Og her sidder jeg sikkert og tænker, hvor får du fat i dem herinde? I går bare ind på eBay. Giant lighter. Er det rigtigt? Det der det er en lille bitte flamme. Se. Det er bare en almindelig lighterflamme, men jeg kan bedst lide den her flamme, for den er bedre. Er I klar til at se den her? Så er det alt. Fuck. Okay, nu er der ild i papiret. Kig lige ind på papiret. Det er den her lighter, der har gjort det. Oh, fuck. Men der kan ikke ske noget ved det ved jeg. Jeg har lige gjort det før, kan jeg godt se det der papir. Så. Oh shit. Ja. Og nede i vasken er det sådan nogenlunde sikkert, ikke? Man skal bare sørge for, at der ikke er for meget papir. Farvel, nu gider vi ikke mere. Okay. Far, nej, far. Der flyver gnister nu. Der sker ikke noget også. Så den er nede i vasken. Nej, nu er den en lidt stor flamme. Nu gider jeg ikke mere. Jo, prøv at se på. Farvel. Hej.